Så er jeg klar. Hey, kong Udyr, dengang han var et udyr, ville have sværet Hercules ud. Han er halvgud, mand. Udyr er helt udyr, mand. Vi hugger ham det. Sten, skrift, rulle svær! 2 ud af 3. Sten, skrift, rulle svær! Nu tæller det. Sten, skrift, rulle svær! Hvem gjorde det? Hvor beskidt vil det hele blive, når skurkebørnene kommer? Vær sød, Auridon. Nogen kigger.